Og det myldrer ind fællesskaber på tværs i området Randersvej. Vi er til morgensamling her, hvor der er rigtig godt styr på tingene. Klokken den er snart 9 nemlig, så derfor så skal vi snart til at byde velkommen. Og have sendt alle eleverne ud på 3 forskellige stationer, delt ind i 10 hold. Så det er jo 30 hold, vi har kørende. Og vi er færdige kl. 13 i dag. Samarbejder med 8 skoler på tværs af området. Så vejret er bestilt til det bedste. Det kan simpelthen ikke være bedre.